I dag der skal mor og jeg ud på eventyr. Vi skal nemlig med Oslofærgen i dag. Det her det er noget, jeg har glædet mig helt sindssygt til, fordi jeg har ikke prøvet at sejle med Oslofærgen før. Og ikke nok med det, så skal vi faktisk prøve at sejle på den dyreste kahyt, man kan få i Owner-suiten. Luksus! Ej, det er sjældent, man får lov til at leve lidt luksus. Owner-suiten var den dyreste kahyt, jeg kunne finde, så jeg tænkte, det kunne være sjovt at se, hvad man får ud af at købe den dyreste kahyt. Så kan vi også lige få taget nogle gode instabilleder. Ja, det kan vi. Leve det gode liv. Man får vindue med begrænset havudsigt. Jeg ved ikke lige, hvad det betyder. Om det, tror det er fordi, at vores værelse ligger ved redningsbådene, hvilket jo er også meget godt. Det er vi de første, der sådan skal reddes. Det skal også lige siges, normalt der køber vi faktisk slet ikke sådan noget luksus. I skulle se det værelse, vi bor på her på hotellet. Jeg føler mig trængt op i en krog. Så vi glæder os meget til. Vi glæder os rigtig meget. Man får en opredning på sofa. Det er jo meget lækkert. Det gider man jo ikke selv til at gøre. Oh my god. Man får pillevand. Altså nu er jeg helt begejstret. Men noget af det allerbedste, man får ud af det, det er faktisk adgang til Commodore Lounge. Og det betyder jo, at vi kan gå op i loungen og få alt muligt vin og snacks. Og mig og mor, vi elsker vin og snacks. Ja. Så er der tv, der er wifi. Jeg tror også, det er meget lækkert, for jeg tror ikke, der er internet ude på vandet. Det skal lige siges, mig og mor, vi er ikke så vant til at købe de der luksusværelser, så vi glæder os helt sindssygt meget til at få lidt luksus ind i kroppen. Nu har vi boet billigt de sidste par dage, så vi har både sparet på maden, og vi har sparet på alt, hvad vi kunne spare på, mor. Vi har ikke engang spist et hovedmåltid. Vi har kun spist brød med arioli. Det tager en dag at sejle fra Oslo til Danmark. Jeg håber bare ikke, at den vipper. Det kan da godt være, mor, at når du sover, så falder du bare sådan ud af sengen. Så flyver du bare afsted. Så mor, så er vi langt om længe ankommet til skibet. Let's go! Scooby-dooby-doo! Scooby-dooby-doo! Farvel Oslo, og husk folkens, at hvis I vil se Oslo, så har vi allerede lagt vlogs ud fra Oslo. Har det Oslo! Har det Oslo! Har det Oslo! Jutje bra! Nej, det er det et ord. Kan du lugte luksus? Vi skal jo gå over ret højt op, mor. Vi skal bo ret højt op. Det er næsten alt for luksus. Vi kan næsten ikke handle det. 1016. Vi skal bo der, mor. Her. Vi har alt det her. Vi har alt det der. Vi har hele bagenden af skibet. Halvdelen af bagenden af skibet. Ej, hvor er det vildt. Vi er skibets røv, mor. Det er faktisk vildt. Prøv lige at høre det her luksusmusik. Ja. Det er sådan noget, man kun hører sådan nogle luksussteder. Og der er guldhåndtag. Ej, mor, vi skal også passe på ikke at være for arrogante. Ej, det her. Se, der står deluxe. Det er der, er det ikke? Er det ikke der? Ej, oh my god, mor. Det er ikke derinde jo. Det må da være der. We need help. We don't know what to do here. Vi var jo så dumme, at vi fandt ud af, at vi kom alt for tidligt. Værelserne er ikke åbnet op endnu. Men heldigvis så har vi adgang til den her lounge her. Mega lækker lounge det her. Hvor der er mega lækker udsigt helt op på 11. dæk. Ja. Og man kan bare få lækker mad, lækker snacks. Og vin. Ikke mindst vin. Mor, her kommer vi til at opholde os rigtig meget. Det gør vi. Ja, faktisk en god vin. Bedre end den der vin, vi fik i går, som smagte tis. Vi må godt være højrøde i dag, mor. Det må vi. Det var næsten helt pinligt, fordi dengang vi gik op ved det her bord, hvor der var det her mad, så gik vi sådan, så sidder der bare sådan nogle bagved os, der åbenbart er vant til det her luksusliv. De sidder bare og kigger helt vildt. Yderst fint. Ost. Og vi har sådan en mega lækker udsigt. Nu burde der være lukket op for vores værelse. Den sagde noget. Ej, nej. Mine damer og herrer, der er mulighed for at opgradere til Commodore kahytter, hvis det er forsikringsservice. Prøv lige at se. Nej. Altså, det er stort i forhold til, at vi er på et skib. Og så har vi et soveværelse herinde. Så er der noget badeværelse derinde, mor. Er der? Så er der lidt badeværelse. Badeværelse. Det er jo som det er. Ja, det er jo et badeværelse. Ja, det ved jeg ikke. Ej, mor, du ringer. Eller du åbner. Vil I bestille et bord på restaurant? Nej. Okay. Hej. Vi gider da ikke at bestille et eller andet bord. Vi har snacks. Hvad er det? Ej, det er to. Vi har et toilet hver. Vi har et toilet hver. Så kan vi være på tynden på samme tid. Det er ikke en luksusting. Og jeg tror, det er en jacuzzi, vi kan se der.
Se her. Det er vores jacuzzi, mor. Mor, vi skal sgu da i jacuzzi. Vores helt egen privat kæmpe balkon. Vi er de eneste gæster, der må komme her. Ja. Hvad fanden skal vi bruge så stor en balkon til? Ej, mor. Hvorfor er der ikke vand i? What the f***? Det kan godt være, at det ikke er meningen, man skal bruge den her på det her tidspunkt på året. Der skal godt nok hentes meget vand på badeværelset. Ja, der skal lige et par glas til, for at vi kan... Tror du ikke, vi må bruge det? Jo. Skal vi have sådan en? Ja. Man kan faktisk få morgenmad på sengen i morgen. Kan man få morgenmad på sengen? Mm-hmm. Altså, man er ikke ordentlig luksus, hvis man ikke får morgenmad på sengen. Selvfølgelig gør vi det. Gør vi det? Ja. Men nu skal vi poppe den her. Ej, du fik mere end mig. Ej, perfekt. Sikke dejligt det er at være på cruise. Det var lidt ærgerligt, at vi ikke kunne komme i jacuzzien. Mm. Men der stod faktisk heller ikke i vores booking, at der var jacuzzi med. Det var en overraskelse, den var der. Det var det. Vi blev sådan helt, what? Det har vi da ikke bestilt. Det havde vi så heller ikke. Nej, det havde vi så ikke. Så kan jeg også godt lide, at vi har en masse plads her. Jeg ved ikke, hvor meget plads vi har behov for. Jeg tror også godt, vi kunne have nøjes med en af de billigere kahytter. Prøv lige at se en himmel, mor. Hva? Ej, hvor er det flot. Har det! Har det! Vi har jo så fundet ud af, at vi faktisk slet ikke er røven på skibet. Vi er faktisk det forreste på skibet, ja. Hvilket er ret sindssygt. Det er nok det, som er det der er allermest pengene værd ved det her værelse. Vi er de forreste på skibet som det eneste. Det er bedre end longs, mor. Det er bedre end longs. Det er bedre end vin. Ej, det ved jeg så. Det var også meget sagt. Det var lidt voldsomt, mor. Det var hurtigt, vi ikke kunne undvære vin. Men skibet er jo super hyggeligt. Der er en masse restauranter. Der er sådan nogle spillesteder og sådan noget. Der er en bar. Det er nok det eneste sted, vi tænker, vi skal hen. Der er live musik og... Altså, mors stol, den knirker jo hver eneste gang, hun bare laver den mindste bevægelse. Jeg skal sidde fuldstændig stille, hvis den ikke skal knirke. Prøv her. Ej, man kan få en Sprite. Jeg skal have en Sprite. Vi har lige spurgt sådan en ansat, om vi kunne få maden serveret her. Så siger han, ja, hvis der ikke er andre mennesker, der bliver generet, så når mad lugter. Bliver generet af madlugt. Jamen, det sagde han. Så det kunne vi godt få. Og det er fordi, så er det jo gratis drikkevarer. Tager du ikke lige noget vin med? Jo. Jo. Vi har hele loungen for os selv, og måske lidt tam stemning, fordi der er ingen mennesker. Og der er fjernsyn, så man lige kan gå hen og tænde, hvad er der musik? Skal jeg vores gæster? Så kan vi se, ligesom, hvor langt det er, vi er ude på vandet. Ej, der er musik. Hey. Og det ser jo, altså, det er virkelig en lækker pizza. Det her, det er jo faktisk vores allerførste normale måltid på hele den her tur her. Ja. Vi har simpelthen ledet af forretter og... Og brød. Skibet er altså begyndt at vippe ekstremt meget. Altså, det er ikke fordi, vi har drukket vin, vel? Jeg tænker, jeg havde i hvert fald ikke behøvet at drikke vin. Det ligner ikke helt, at vi har pakket vores jacuzzi godt ind. Det ligner meget, at den er ved at på vej til at blæse op i roden på ham, der styrer skibet. Nu hænger den altså kun halvt fast. Ej. Må vi blive nødt til at tage den ind? Ja, det bliver vi da nødt til. Lige så ender den ude i havet, og så får vi en kæmpe regning for, at den bare ligger der. Ej, det blæser. Ej, det blæser ekstremt! Ej, mor, det blæser altså virkelig meget. Brug din muller! Men mor, hvad gør vi så med den der? Altså, hvis vi ikke havde opdaget det, mor, så var den røget ud i havet. Men nu ligger den altså der. Det var da også dumt tænkt, at vi skulle i jacuzzi. Det var overhovedet ikke været til det. Prøv bare at se døren. Ej. Ej. Den vipper. Ej. Det er meget, den gør. Jeg tror ikke, det er helt normalt, at det skal blæse så meget. Ej. Det hjælper ikke på, at vi har drukket vin i hvert fald. Ej. Ej. Vi kommer til at rulle rundt, og så får vi vores hoved ind i den der... Jeg sover herinde i nat. Woo!
klamt. Jeg tror ikke, det plejer at være så vildt. Tror du ikke? Nej. Man kommer flyvende med to øl, og det ligner virkelig en, der har drukket 10. Mor? Nu er den der dør altså også begyndt. Okay, mor, nu vil jeg prøve at gå helt normalt her. Prøv at hoppe på et ben. Har du fået en hel kande? Jeg har fået en hel kande kaffe. Ej, hvor er det hyggeligt. Jeg tror aldrig, jeg har prøvet at spise morgenmad i sengen før. Jeg kan ikke helt finde ud af det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre af ting. Hvad skal jeg gøre af det her ostmor? Tusind tak, fordi at I gad at se med i det her lille cruise-eventyr. Det var godt nok et lille cruise-eventyr, mor. Det var en dag. Husk at abonnere. Det er gratis. Det er nemt og lækker. Følg min mors kanal, der er link i beskrivelsen. Vi ses i den næste video. Ha' det godt. Hej hej.